Hej så. Er du ny studerende på stedet her? Så følg med os, så guider vi dig de allerførste skridt ind på din nye uddannelse. Det her er så hovedindgangen til dit nye studie. Når du møder ind mandag morgen i ROS-ugen, så vil der stå en frygtelig masse mennesker i tøj, ligesom det vi er på her. Det er dem, vi kalder ROS-instruktorer, og de vil guide dig igennem den første uge her på studiet. De vil blandt andet være hjælp med at vise dig ned til aulaen, hvor det hele foregår til at starte med. Så kom med. Det her, det er så aulaen, og det er altså her hele eventyret begynder. Så når du kommer her, det er her du møder dine nye instruktorer, og det er her du allervigtigst møder dine nye bedste venner og studiekammerater. Så når vi guider dig ud af dørene her, det er altså startskuddet til den allerfedeste uge i hele din studietid. Så der er ikke så meget andet at sige, end at vi glæder os rigtig meget til at se dig mandag i uge 35, og så have en rigtig god ROS-uge.